Godmorgen. Og velkommen til noget. Sky Drift. Den her, den flyver. Vi tager den der. Og skal der flyves. Det er simpelthen et spil, der går ud på at flyve. Race starting. Og jeg synes personligt selv, det er et utroligt fedt spil. Og vi starter lige med at lave noget booster, kan man sige. Så vi gør den lige sådan, sådan der. Vi kan komme ind her. Kan vi lige på siden, kan vi lige på siden. Ja, der og sådan der. Fuck. Der er bare kaos inden. Kaos. Skal. Vi flyver over. Pis. Sådan der, kan vi så. Flyv. Så skal du skyde. Ned og tage den. Pis. Flyver langs her. Sådan der. Igen vandet. Sådan der. Så tager den mekanisk. Og den sætter vi. Sådan der. Og der skal man sted, Jeg har et godt forspring op til at gøre dem. Pis. Damn shit. Kom nu. Shit. One lap remaining. Fuck. Skal jeg lige. Reparer det lort. Brænd. Sådan der. Noget der. Nej. Sådan der. Ja. Sælger den også. You have taken the lead. Selvfølgelig. Ja, tag den. Gave for mig til dig, net. Vi fører, vi kan godt, vi gør det faktisk. Tag på med skjold, Så flyver vi sådan her. Sådan der, yes. Dammit, op med speeden. Op med fanden. Læg bump her. Vi kan godt. Drej. Vi går ned. Brug den. Og den tæder lige bag ved os. Op der. Ind der. Og så kører vi alt omkring. Yeah! We actually did it. Har vi det smasket igennem her. Fuck hvor lækker. Luksus. Så luksus. Continue. Sådan der, det er sådan man fucking gør. Men det var første gang jeg prøvede faktisk at tage en rundt, så godmorgen, håber jeg har nydt at se det her. Hvis du ser mere af det, så kan jeg filme noget, men kun ved CBS, så derfor vil jeg ikke sidde over filmen lige nu. Godmorgen, fortsat god dag, og hey, link en kommentar, hvis du kunne lide det, klik like, hvis du kunne lide det, og link en kommentar, hvis vi ser det igen. Eller bare har noget sjovt at sige til mig. Godmorgen, hey.